I Danmark tjener hver enkelt indbygger det, der svarer til 2.500 kroner om året. I Zimbabwe tjener hvert indbygger hvert år det, der svarer til 2.000 kroner. Det vil sige, at en enlig forsørger i Zimbabwe har 5 kroner til at dække hele familiens behov på en dag. Kan du med god samvittighed gå ud og købe den dyre lampe, som du har ønsket dig en måned, når du har en yderst velfungerende derhjemme? Kan du med god samvittighed gå ud og købe den nyeste designerjakke, når sidste års model hænger derhjemme i skabet? Den dyre lampe til 2.000 kroner kan fordoble en enkelt indbygger i Zimbabwes indtægt om året. Og hvad med servietholderen, du vil give din søster i julegave? Den servietholder, der alligevel bare bliver gemt væk bagerst i skabet. De 100 kroner, den koster, vil kunne mætte en enkelt person i 3 måneder med en sæk ris. I Zimbabwe er den nationale valuta Zimbabwe-dollar stort set værdiløs, og 4/5 af befolkningen lever for under det, der svarer til 1 krone om dagen. I de store byer svigter el- og vandforsyningen. Hospitalerne mangler medicin, og på grund af de lave lønninger strækker de offentlige ansatte. I Danmark har vi fri adgang til sundhedssystemet. Vi får hver dag elektricitet samt varmt og frisk vand bragt til vores husstande. Så kan man måske stille sig selv spørgsmål, om det ikke er regeringens skyld. Står Zimbabwes regering med det fulde ansvar for disse svigt på det offentlige område? Det gør de til dels, men hovedansvaret hviler på manglen på ressourcer. I Danmark bliver der hvert år kasseret 300.000 tons spiselige fødevarer. I Zimbabwe dør folk hver dag af sult. Omkring 80% af Zimbabwes kvinder er bønder. De udfører 70% af arbejdet i landbruget. Mændene arbejder i byerne eller i udlandet for at tjene penge nok. Kvinderne de føder i gennemsnit 3,3 børn, hvoraf 1/5 af børnene dør, inden de fylder 5 år. I Danmark dør 5 børn ud af 1000, inden de fylder 5. Den store forskel ligger både i hospitalsforholdene, men også de mange sygdomme i Zimbabwe, som er svære for lægerne at helbrede. Hvordan kan du så hjælpe? Du kan købe et lægetjek for 125 kroner til en hel familie. Du kan vælge at donere dine opsparede penge til den nye lampe eller den nye jakke. Du kan vælge at købe ind til dine behov, i stedet for at ende med madspild. Der findes i massevis af støtteorganisationer, der med glæde vil tage imod dine penge og videregive dem til nogen, der trænger til hjælp. Stop vestens overforbrug og hjælp dine medmennesker i stedet.